Hej alle sammen, og jeg er velkommen til den her video. Jeg er syg lige nu, det er derfor jeg ser sådan ud, men nu er det bare vel lang tid siden jeg har lavet en video, så jeg tænkte bare lige, at jeg vil lave en video. Og ja, det er en What's on my HTC, fordi jeg har sådan en HTC Desire 510, så ja, jeg synes bare, at vi skal gå i gang. Her er min telefon. Den har bare det her engelske cover på. Og det her, det er sådan linsen, og her er blitzen sådan gemt derinde. Hernede, der har vi højtaleren. Hvis vi så åbner coveret, så har vi sådan, her kan vi have kreditkort, eller måske hvis du bare har en seddel eller andet. Herinde, der kan du så lægge et billede, for eksempel, hvis du har lyst til det. Så starter vi lige. Kan vi op. Det her, det er bare min baggrund. Den hedder Call Free. Den er mest skæg. Heroppe, der har jeg ligesom min oversigt. Så her, der har jeg for eksempel min lysstyrke, min wifi, mine indstillinger, automatisk skærmrotation, Bluetooth, bytilstand, spare, ekstra spare, mobildata, vibrer, DND, HTC Mini. Og hernede der står der, hvilket selskab jeg har, det er bare HTC.dk. Så her der har jeg min mobil, eller min telefon, min sms, så har jeg mine apps, alle mine apps, de er herinde, har jeg min internet og min kamera, fordi det er ligesom det, jeg bruger allermest. Kommer vi herind, så har jeg en hel masse mapper. Jeg ved ikke, om I kan se det, men her der står der, bruger ikke. Og i den der har jeg min kalender, maps, so, bil, HTC.view, kit mode, det er denne her, power to give, ur, frihåndtering, filhåndtering, tips og hjælp og aktier. Den bruger jeg ligesom ikke, og der har jeg ure, ved jeg ikke, om jeg husker. Bruger mest almindeligt. Der har jeg min galleri, min sms, min telefon, min, kalder man det, min internet, min e-mail og mine kontakter og mine indstillinger. Her der har jeg mine medier. Der har jeg for eksempel Twitter, YouTube, Instagram, Facebook, Messenger, kamera, fotos, musik, FM radio og Spotify. Så her der har jeg en apps, eller en som hedder Google mappe. Der har jeg min Google Chrome, min Google Gmail, min Google, min Google Plus, min Hangouts, min talesøgning og min Google indstilling. Og jeg må undskylde, hvis det er lidt sløret, men fordi det er et virkelig dårligt kamera, men jeg filmer lige nu. Det havde jeg ikke lige tænkt på. Det gør det bedre. Jeg ved det ikke. Så har jeg den her, hvor der står play på. Der har jeg min play butik, min play musik, min play film, min play bladkiosk, min play bøger og min play spil. Så her der har jeg min produktivitet. Så har jeg min Google Drive, min Polaris Office 5 og mine opgaver. Min HTC, der har jeg min HTC Guide, min HTC News, min HTC Backup og sådan en opsætning, hvor du ligesom hjælper med, at opsætte det. Så her der har jeg mine værktøjer. Jeg har min lommeregner, min vejr, mine downloads, min optag tale og min parent dashboard. Det bruger jeg ikke. Ups, det har lige været. Nej. Her er min free, sådan, altså det jeg bruger mest almindeligt i free, det. Ups. Her har jeg min
Geometry Dash Light, min Momio, min Headache, min Uno Friends. Så har jeg min Candy Crush Soda Saga, Jetpack Joyride, min Bærvis Art er skideskægt. I love it! Det er en af mine favorit games. Så går vi ind på Play Adventures, så cutter vi det der billede over. Det er mega skægt. Jeg er en bjørn. Altså, jeg er bjørnen her. Det kan man se, at skærmen den er ret lys. Jeg tror, det gør det lidt bedre. Og denne... Den her bane hedder Under Pressure. Jeg skal flytte alle gæsterne, og så skal jeg destruere eller ødelægge alle billederne. Så har jeg 45 sekunder til, og 13 touches. Stop. Go down there, that way. And I'm gonna cut this off. Then I'm gonna go over there, and then I'm gonna go over there. Oopsie. I'm pretty spændende. Nå, så kommer jeg lige hjem igen. Og så, ja, det var faktisk de, jeg havde der. Så her, der har jeg big apps. Store apps. Robot Unicorn Attack 2. Plant vs. Zombies 2. Koi Free, det er min baggrund. Så har jeg FF, det er mega skægt. Tror jeg, det er det. Jeg er ikke sikker, det er, fordi jeg har nogle. Ej, det er ikke sjovt. Det gider jeg ikke spille. Kommer vi ind i skørespil, der har jeg for eksempel min Ice Age Adventures, SpongeBob Dynadash, RR, AAA, det er mega god. Nej, det er det der ikke måske, så fejler jeg. Så har jeg også min Cut the Rope og min 2048. Så har jeg hjælpemidler, der har for eksempel Go Cook og Event Planner. Så hernede, der har jeg min SN, SP, Telenor.dk og WhatsApp. Det var bare tablet, ikke noget. Så ja, vi ses bare næste gang. Hej hej. Fisk. Oh my god, det er fisk. Jeg kan rykke. Oh my god, hvad laver jeg nu? Tusind tak fordi I tog med. Og det her, det er jo fra Klim.